Hej 9. A. Så er det snart slut her på Skovvangskolen. Og det har jo siden 2. klasse, hvor jeg lærte jer at kende, været nogle år, hvor vi har været rigtig meget igennem. Og på godt og ondt. Mest på det gode. Og nu sidder I her med jeres far og mor, og jeg er landet nede i Italien og sidder under en parasol og tænker på, at I sidder her og snart skal over og have lidt god mad og sådan noget. Ikke? Så det jeg vil sige, det er, at det har været en rigtig god tid, og jeg har været rigtig glad for at have, og det har været udfordrende. Der er, som jeg sagde før, der er noget positivt og noget negativt. Og der er der en blomst her, de dufter. Studenternælker. Kunne vi om nogen af jer bliver studenter? Der er en vase. Nå, den lyder fint. Jeg har også et værktøj her. Det er min fars gamle smedehammer. Skal vi bare se her. Yeah. Nej, hold den op. Nå, okay, kameraføren fik lige potteskår i ansigtet der. Vi skal lige se her. Vi slår lige så ind her. De er skarpe, de her. Så tror jeg, vi er ved at være. Så har man ødelagt en vase. Det er jo meget gode blomster her, dem lægger vi herover. Og her har jeg alle sammen. Der er jo en liste med alle jeres navne. Og det er jo en, jeg har brugt meget i løbet af årene, når vi har været på ture og sådan noget, vi har krydset af. Men nu har jeg ødelagt en vase, og jeres opgave er så om 10 år at mødes igen, og så samle vasen her, få den limet sammen igen. Og så kommer jeg da gerne og se, om det er lykkedes. Og det vil sige, I hver især får sådan et skår, og så kan I mødes om 10 år og sætte den sammen igen. Det her er jo ikke bare et vaseskår, det er sådan et magisk skår, og det kan faktisk hjælpe en. Så når I jeres liv fremover, når I kommer videre, hvor I kommer hen, på tekniske skoler, forskellige uddannelser, og hvad det kan være i jeres liv, hvor I kommer hen, så kan I altid tage skåret frem her, tage det i hånden, og så kan I ligesom hidkalde hjælp fra Pia og jeg, og jeres andre lærere, I har haft her på skolen. Så tænker jeg, I skal bare tænke på os, så tænker vi på jer, og så er jeg helt sikker på, at vi vil telepatisk sende jer noget, så I finder ud af det. Så det magiske vaseskår, det redder jeres fremtidige liv. Pas på det, og så mødes om 10 år og sæt det sammen. Og hvis jeg ikke er i nærheden, tag et billede af vasen og send det til mig. Så skal vi have noget musik igen. Vi skal selvfølgelig sendes ud i verden med noget musik, og det er en af mine gamle favoritter, som I måske ikke kender, men prøv at høre den her. Den er sådan rigtig god en. Der er noget sådan noget let og levende og sådan noget sydhavsø over det. Så lad os høre den. This is my island in the sun, where my people have toiled since time begun. Og det er jo Harry Belafonte, der synger. Og jeg synes altid, den er så dejlig at sidde og slappe af til og mindes gamle tider og mindes jer, som jeg nu har haft fra 2 til 9. Det må være 7 år plus 1, så man skal lægge til, når man begge ender med, så det er noget matematik. Så det er 8 år på nær de der halve år, jeg ikke havde i starten. Men 9. A, jeg ønsker jer alt muligt her i fremtiden. Og håber vi snart ses igen et eller andet sted, hvor I har smil i hele ansigtet, når jeg møder jer. Fordi I har succes, og det går godt. Så men ellers, det skår mig. Okay. Kan I have det godt? Jeg smutter. Hej.